I de grønne omgivelser i Munkebjerg Park ligger denne skønne 50 kvadratmeters lejlighed tæt på centrum og uddannelsessteder. Den består af en entré, et køkken, et værelse, et badeværelse, en stue, en terrasse og et skur. Køkkenet har køle-fryseskab, granitbordplade, opvaskemaskine og ovn med mikroovn. Lejligheden indeholder også et dejligt lyst soveværelse med faste skabe placeret over sengen. Badeværelset har en stor brugseniche, der er gulvvarme, håndklædetørre, væghængt toilet, kombi vaskemaskiner og tørretumbler samt granitbordplade. Fra køkkenet er der adgang til den lyse stue med plads til tv og spisearrangement. Lejligheden har kabel-tv, og der er indlagt fibernet i ejendommen, hvilket betyder ekstremt hurtigt internet samt bedre billedkvalitet. Du får din egen store terrasse, hvorfra du kan nyde det smukke springvand og de grønne omgivelser. Du får dit eget redskabsskur, og hvis det er nødvendigt, kan du altid ringe efter Barfod Group A/S serviceafdeling. Der er for beboerne i Munkebjerg Park rig mulighed for at gøre brug af de grønne omgivelser. Det kunne være det store fælleshus, som kan lejes, og som indeholder 2 hotellejligheder, man kan låne helt gratis. Eller det kunne være fitness, bordtennis eller fodbold- og basketballbanen. På hjemmesiden munkebjergpark.dk finder du mange flere detaljer. Er du interesseret i dette lejemål, så kontakt Barfod Group A/S.